Den flade forhånd er nok det mest brugte slag overhovedet i paddle, så se med her og bliv helt skarp på, hvordan man slår slaget. Jeg hedder Tore, jeg er paddeltræner og spiller på det danske paddellandshold. I forberedelsesfasen der skal du være opmærksom på to ting. Først og fremmest så skal du tage battet rigtigt tilbage. Det gør du ved at åbne håndledet. Dernæst så skal du vende skulderen ind i dit slags retning. Når du har gjort det, så står du i den rigtige position. I fase 2, som er træfpunktet, der skal du prøve at ramme bolden ud for dit forreste knæ, samtidig med dit bat det er vandret. I fase 3, som er afslutningen, der er det vigtigste at holde øje med, hvor battet ender henne. Og det skal gerne være sådan, at du kan se ryggen af battet, samtidig med at fronten af battet peger hen mod nettet.